omkring de motorveje, og nu pisser folk på det. Vi har lavet den her demonstration, der her hertil er ikke længere. Yeah! Længere, hertil og ikke længere! Der er gået Taliban-bananas i det her, ikke? Folk de vælter rundt omkring, og så går de på motorvejene. De tager vores topskat, og de tager vores damer, og de tager vores arbejde. De tager hele lortet. Det er ikke racistisk. Det er ikke racistisk, det her. Overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Det har ikke noget med hudfarve at gøre. Nej. Det er mere... Du ved... Vi skulle have været før Mæk, men du ved, Johnny han skulle tage A-kassemøde i dag, og så var der Brian, han har vist på nogle druk i går. Men det er også lige meget. Vi er kommet 3 hertil, og jeg synes, jeg er sgu glad for det vi har fået på benene her. De kommer ikke videre, og de skal ikke ind i det her land. Ja. Men det kan da godt være, ja, det kan da godt være, at jeg får kontanthjælp, men jeg har også ret til det. Jeg er født i det her land. Jeg har bare fået hertil, og det er hertil. Og jeg er en følsom fyr. Jeg kan godt, godt finde ud af at snakke sammen med mørkere folk. For eksempel, hvis nu man deler børnehaverne op, kunne det være pissegodt. Ja, så er der ingen problemer, hvis man sådan deler hvis man ligesom farveskala, blander du farverne sammen? Nej, det gør du ikke, fordi så er det helt gråt. Så det er mig, der er fanebæreren. En ting er, at de er strømmet ind over grænsen, men de skal sataneme om, de kommer forbi Aarhus. Nej. Vi har fundet en nu, som gik over. Det kunne lige så godt være en motorvej, som bare gik. Og det dur ikke. Så nu tager vi lige en civilanholdelse, så siger vi, at han skal lige komme med os. Så skal I se, hvordan nogle danskere de stadigvæk gør deres pligt. Er I klar? Ja. Hey! Hvad er det, I laver? Hvad laver I? Hey! Hvad er det, I laver? Hey! Ro på! Tror I, jeg er flygtning, eller hvad? Tror I, lige er en flygtning? Det ved jeg ikke. En flygtning lige nu. Jeg ved det ikke. Lyder jeg som en flygtning? Bare væk med dig, mand. af med dig for helvede. Bare gå væk. Pisse af med dig, Bare gå, kan du. Så kan du lære noget nu. Du går ordentligt på vejene, ikke? Fuck, hold nu jeres kæft. Hvad fanden snakker I om, mand? Sådan der, kommer man ned i landet. Hvad fanden er der galt med? Ved du hvad? Det er ikke integration, det der. Hold nu kæft. Det er ikke integration. Vi danskere, vi går ordentligt på vejene. Vift med fladet til det. Hvor er vi så? Det kan det godt være, at det ikke var en flygtning. Det var måske... Nej, det var nok ikke lige en flygtning, men altså, vi gjorde jo vores borgerpligt stadigvæk, ikke? Ja, han flygter jo nu. Så det er... Vi skulle gøre vores pligt her i dag, synes jeg. Der er en mere. Hvad satan?